Under operationen vil kirurgen føre et lille kateter og en tynd slange ind gennem Sørens lyske og hele vejen op til blodkarrene i hans hjerne. Og så vil de forsøge at suge blodproppen ud. Ja, det er godt. På skærmen kan lægerne se, at de nu har genetableret blodtilførselen til den del af Sørens hjerne, der før var blokeret. Vi er færdige nu. Operationen er gået rigtig godt. Blodproppen den er ude. Og du får